Så er dagen kommet, hvor vi skal finde ud af, hvem der skal være årets camp på Vi Festival. Lige nu så går vi rundt på campingområderne og gør klar til at overraske dem, der har vundet den her fede præmie. Både titlen af at være årets camp, og så har vi også en hemmelig overraskelse til dem, der får præmien. Hvorfor er det, at I skal vinde årets camp? Jamen det skal vi, fordi at vi er to familier, der elsker at leve, vi elsker livet, vi elsker samværet og det at nyde en god festival. Vi har skabt en lejr, som er fuld af hjerterum, og alle er velkomne. Vi er gode mennesker, så derfor skal vi vinde i år. Hvad er jeres tema? Vores tema, det er Kolonihaven, og det har det været det andet år i år, vi kører det. Og det er det, fordi at vi elsker hele stemningen omkring Kolonihave, blomster, de glade farver, det vi kan være sammen om, en god kop øl og en god kage. Så derfor blev det Kolonihaven. Fedt, jeg kan se, I mange forskellige aldre hernede. Jamen, vi har valgt, at vi er på festival, og det er vi selvfølgelig både med vores børn og vores venner. Så alle skal have en plads her. Må jeg høre, hvorfor er det, at I skal være årets camp? Jamen altså, du kan jo se på os, vi er jo i festhumør uden lige, og vi har jo valgt at lave galatema i år. Og vi tænker, når vi skal give den gas, så skal vi alle gøre noget ud af det, ikke? Det er vigtigt. Og vi er glade for, at I kommer forbi og lige har opdaget os, fordi vi synes jo, at vi har sat alle sejl til. De glade sømænd, de har netop spillet på den store scene, og Jakob Havgaard, han er ved at trække af. Så vi venter lige på ham her, og så vil vi fange ham, og så vil vi tage ham med ned til årets camp, så vi kan uddele nogle præmier. Så har vi fundet Jakob Havgaard, og vi har præmierne klar. Vær så god. Tak skal du have. Den skal de have. Den skal de have. Hvem er det, der har vundet? Det er lidt en overraskelse. Ja. Skal vi gå ned og, ja, skal vi det? Og kigge på dem? Tillykke med det. Hvordan er det? Jamen, det er fantastisk at vinde. Vi har kæmpet nu af det andet år, og vi gør, hvad vi kan. Og vi synes bare, vi har fortjent det. Vi er så glade og fuld af kærlighed, så selvfølgelig skal vi vinde i år. Det kan jeg godt forstå, det er dejligt. Hvordan er det, Jakob Havgaard, han er nede i jeres camp? Jamen, Jakob, han har været ventet med længsel. Vi har købt kage, og vi har lavet kaffe til ham, og det er super fantastisk, han sidder her, og han er mere end velkommen. Så fandt vi dem årets camp på Vi Festival, Kolonihaven. Lige nu hygger de med kaffe og kage, og vi takker af herfra. God festival!